Goddag og velkommen til den her video. Jeg hedder Mads, og i dag kommer jeg til at tage jer igennem, hvad det er, vi har til at holde her hos Camper Service af brugte vogne lige nu. Den første her, det er en Oya Mobil fra 2022. Inde i den her Oya Mobil, der har vi høje enkeltsenge, og det giver altså en høj garage om bag. Vi har et kombineret toilet og bad, og så har vi en traditionel el-sidegruppe. Bilen den er på en Mercedes forvogn med automatgear. Næste vogn, det er en Hymer Free S600, også bygget på en Mercedes. Bilen her, den er fra 2021 og kommer altså med adaptiv fartpilot. Om bag ved mig, der er der 2 sengepladser. Det er tværgående. Vi har et kombineret toilet og bad herinde. Og så har vi en helt traditionel sædegruppe heri, med mulighed for at skylle bordet ud. Her har vi en Etrusco Alcove-bil. Der kan du sove og sidde 6 personer. Til trods for, at det her er en Alcove-vogn, som altså har plads til 6 personer, så har vi stadigvæk høje senge her om bag, og det gør altså, at man har en god stor garage. Vi har stort toilet og bad, og så har vi en face-to-face sædegruppe, hvor der er plads til de yderligere 2 opredninger. Og så har vi heroppe til Alcoven plads til de sidste 2, så man altså har 6. Det er manuel gear, så den har gået 160 km. Nu står jeg ved siden af en Bravia fra 20. Den er til salg til 600.000 og er egentlig et rigtig velholdt eksemplar og en rigtig flot campervan. Vognen den er 6 meter lang. Der er manuel gear, og ellers så er der det udstyr, man kan forvente på sådan en vogn her. Der er et lyst betræk, der er tværgående senge om bag, der er et stort kombineret toilet og bad, og ellers så har vi den fine køkkenø lige til døren. Vi har altid kaffe på kanden, og der er liv i udstillingen, så jeg håber vi ses.